Hvad så allesammen, og velkommen til den her video her. Der står vi altså udenfor. Vi står altså lige ude foran Føtex, vores yndlingsbutik. Der er den jo, nej. Vi har savnet Føtex så meget, og det er simpelthen fordi, i dag der skal vi lave en 50 versus 500 kroners video. Vi står i et cykelskur lige nu, men her er vi vant til at være, for det var her, vi blev banket, da vi var små. Skal du have en tur i cykelskuret, hva'? Det blæser lidt her. Skal du have en tur i cykelskuret, hva'? Hva'? Skal du have en tur i cykelskuret? Ej, jeg får trommer for den gang. Ja, sorry. Lad ham lige græde, for fanden. Lad ham lige græde. Lad nu være med det der. Vi spurgte altså jer på sidste video, hvad I godt kunne tænke jer at se en 50-500 af sidste gang, og der er rigtig mange, der har skrevet det her med. Kan I ikke lave en 50-500, hvor den ene får 50 kroner at leve for en hel dag, og den anden får 500 kroner at leve for en hel dag, altså mad, ikke? Ja, ja. Så jeg tænker, at det er det, vi skal i dag. Vi har altså ikke fået morgenmad endnu, så vi skal altså ind og handle nu. Men hvordan finder vi lige ud af, hvem der får 50 og hvem der får 500? Du spørger nogen. Hvordan gør vi det? Vi spørger nogen. Må vi spørge dig om noget? Undskyld. Må vi spørge dig om noget? Ja. Nå, okay. Jamen, du er ikke med på videoen. Ja, det er fordi, at der er en af os, der skal have 500 kroner at handle for, og en, der skal have 50 kroner. Hvem synes, I skal have 500, hvem synes, I skal have 50? Jeg skal have 500. Hvorfor skal jeg have 50? Ja, jeg fik 500, okay. Tak for det, Pia. Tak for det. Okay, fint, så bliver det simpelthen afgjort. Jeg får 50 kroner at leve for en hel dag. Jeg får 500. Det er mandag, og det er godt vejr, men ved du, at 500 kroner at handle for, det er altså ikke dårligt. Lad os komme ind og få handlet noget morgenmad. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge den her til. 500 kroner, du. Så skal der sgu shoppes. Det kan være, jeg skal have lidt tøj og lidt lækker med på vejen, nu vi er her, ikke? 500. Jamen, jeg vil godt bruge på en dag, kan man ikke? Men ja, du må altså huske, hvis du godt kan lide de 50 versus 500 videoer, så må du altså ikke glemme at smide videoen en kæmpe like. Og hvis du har en god forslag til, hvad vi kan lave 50 versus 500 af næste gang, så skriv det altså lige hernede i kommentaren. Kan det være, vi tager din idé med i næste video. Jeg skal have købt morgenmad, jeg skal købe frokost, og jeg skal købe aftensmad for 50 kroner. Vi må lige se, hvad jeg gør. Pigerne, jeg er skuffet. Jeg må indrømme, at jeg er skuffet. Jeg finder ud af, hvor jeg bor. Ej, okay, det gør jeg ikke. Det har jeg allerede gjort. Jeg har altså 166,6 kroner per måltid. Jeg tror ikke, det er nogen problem at bruge. Nu skal vi finde noget morgenmad i hvert fald. Jeg tænker til morgenmad, der skal vi altså have noget lækkert. Vi skal have noget frisk. Jeg tænker, jeg laver min egen smoothie til morgenmad. Så vi skal have nogle friske bær, vi skal have nogle bananer, vi skal have noget juice og sådan noget. Jeg laver ikke så tit sådan noget. Altså, jeg er jo nødt til at slå hjernen fra, og så kun tænke på morgenmad nu, ikke? Hvad er det billigste, jeg kan få til morgenmad? Og der er jo kun ét svar på det. Det er bacon, ikke? 16,6 kroner at bruge for til hver måltid. Har jeg det? Ja. What? Nå, grønt. Nej, det er jo alt for dyrt. 8, 9 kroner? Hvad er det? Nej, hindbær. 10 kroner. Hvorfor er det så billigt, mand? Kan man ikke købe et halvt eller sådan noget? Kan man ikke lige halvere den? Sæt prisen op. Sæt pris. Hey, vi får nogen til at sæt prisen op. Vi må lave noget havregrød, så. Altså, så laver vi noget havregrød. Så, nu har jeg morgenmad. Lad os tage hjem og spise noget morgenmad. Nej, det er jordbær. Prøv sådan en jordbær. Det skal vi have. Så jeg tænker, at det sidste, jeg mangler til min morgenmad, det er simpelthen smør. Jeg vil gerne smøre min bolle, og så skal jeg lige ud i bæren her og købe et rundstykke. Og så har jeg faktisk min morgenmad, så ja, lad os komme hjem og spise. Sådan, drenge og piger, så har vi simpelthen fået lavet vores første måltid, og det er simpelthen morgenmad. Jeg har lavet mig en lækker smoothie med alt godt fra havet, skulle jeg til at sige. Alt godt fra haven, det vokser heller ikke i haven, alle ting jeg har taget med i. Men der er frugt i, ikke også? Bær og alt muligt lækker. Så er altså en lille bolle med noget luksus rullepølse på. Jeg tror godt, man kan fornemme, hvad for en der er cheap. Jeg har bare lavet en skål havregrød igen. Det kan man også blive mæt af. Det er jo lækkert. Det er sindssygt, at man kan blive mæt af det her. Virkelig, virkelig billig morgenmad. Det koster 9 kroner eller sådan noget, og så er det jo bare med noget vand, og så har du havregrød. Og så har jeg givet mig selv den luksus. Ja, jeg har et tagglas vand. Lige et tagglas vand. Skål! Skål! Det her, det er vand. Ja, ja. Er du sikker? Ja. Skal vi lige prøve at smage igen? Det er vand fra hanen, det der. Ej, frøden. Altså, nu ved jeg godt, det er bare bolle med smør og rullepølse også, men fy! Hvad siger vi? Er det okay? Og sådan kommer det bare til at være igennem hele den her video. Bare til at være lige så sådan. Ja. Det er jo mad, men altså sådan smoothie om morgenen, ikke også? Det kan altså noget. Er du sindssyg, mand? Det skal man begynde at lave noget mere. I skal altså også huske ude, vi har lige lavet noget helt nyt butt merch. Så linket lige hernede i beskrivelsen, det kommer direkte ind på kenderdet.dk, hvor du kan shoppe dit helt eget kenderdet. Vi har vores lille nye figur butt på her, så tjek det ud. Men jeg tænker i hvert fald bare, at vi vil lige nyde vores morgenmad her, så vender vi os tilbage, når vi skal have frokost. 2 hours later. Nu er vi jo kommet til frokosten, og jeg har 41 kroner at bruge for. Det er jo her, det bliver spændende. Det er her, man skal tænke ud af boksen. Jeg skal lave en laksesandwich til frokost, så derfor så skal vi altså have en baguette. Det er mit brød. Men det er jo altid aftensmaden, der er det dyreste, ikke? Så jeg skal lige spare på pengene, indtil vi kommer til aftensmaden. Lad os prøve at kigge på noget toast eller et eller andet. Noget af mit favorite food, det er altså laks. Det er det virkelig. Jeg elsker laks. 60 kroner for den her laks. Nej! Sådan en mobbedreng, ikke? Ej, den ser bare god ud, den her. Det er også kun at være på, at der er 3 nede i kassen i selskab. Den der er lidt krydret i kanten, ikke? Det kan vi godt lide. Ja, det er lidt krydret i kanten. Ja. Det er jo ligesom en p***.
Og selvfølgelig en dildressing til laksen, det skal vi have. Det er fuldstændig vanvittigt svært at finde noget. Det frokost havde jeg tænkt på noget toast. Det er ikke det sundeste i hele verden, men jeg har heller ikke særlig mange penge at gøre godt med, vel? Lad os prøve at se, hvad toast koster. Nu ved jeg ikke, hvor meget det bliver, men den her koster i hvert fald 10,5. Jeg skal også have brød her. 9 kroner. Jeg ved ikke, hvad man bruger jo. Hvad bruger man? 30 kroner koster den her marionette, skal vi have. Jeg finder nok lidt ekstra ting at putte i min laksetermomix her, og så måske noget drikkelse. Vi er stort set færdige med at handle til den nu. Lad os komme hjem og få noget frokost. Der er altså gået nogle timer nu, og det er blevet frokost. Vi har fået lavet vores mad. Det har vi. Jeg har fået lavet en laksesandwich med, ja, laks. Og jeg har fået lavet en laksesandwich med kylling. Det er ret lækkert. Ja, med laks, tomat, agurk, salat, sandwich dressing og dildressing. Og så har jeg så købt sådan en lille aloe vera vand her. Det ville lige så godt være sådan noget hårprodukt. Ja, det kunne du sagt. Jeg ved ikke, jeg har fornemmelsen af, at folk, der spiser laksesandwich, de drikker også noget her. Ja, de drikker sådan noget. Ja. Det koster også 20 kroner, mand. 20 kroner? Hele svineriet i. Det er luksuslaks. Jeg har lige smagt sådan bare et stykke laks ren. Altså, det smeltede på min tunge. Jeg har lavet toast. Så ja, det var det, der var penge til, kan man sige. Så det var det, jeg havde råd til min frokost. Aldrig smagt det her før. Det dufter sindssygt, det der. Det er sådan noget, man får med frisøren. Ja. Måske bliver jeg selvlysen af det. Nej, jeg er også nødt til at smage det. Men sygt, det der. Jeg ved fandme ikke, hvad det er. Lad os spise. Laks, det er så frødret. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det smager okay. Altså, det smager godt, men jeg har det ikke så godt med at spise det, fordi jeg ved, det er så usundt. Altså, smager det lige så godt, som når man har tøvmænd, har drukket. Nej, det smager bedre, når man har drukket. Det smager bedre, det er sådan noget, man skal spise, når man har drukket. Mm-hmm. Så lad mig lige smage din. Nu har jeg kigget på den længe nok. Så smager min. Vil du smage min så? Ja, jeg smager bare din. Ja, det var det, jeg sagde. Det var det, jeg sagde. Ui, det smager godt, det her. En god agurk, du har fundet. Ja, virkelig. Jeg er god til det der, de lange. Du er faktisk god. Men det er fordi, jeg afmåler tit med min egen, og så lige måler dem, der er tættest på, det er dem, jeg tager. Så det bliver ikke en agurk, der er mere end 5-6 cm. Men ja, kan man også få nogle skiver ud af, ikke? Men så er den også god, jo. Ja, ja, det er gode 5 cm. 6. 5,5. Okay, der er bag. Men i hvert fald, jeg tænker, at vi lige spiser færdig her. Så går der lige et par timer, og så vender vi tilbage, når vi skal have aftensmad. 2 hours later. Så der er altså blevet tid til aftensmad. Jeg skal handle, og jeg har ca. 250 kroner at handle aftensmad for. Så det er faktisk halvdelen af mit startbeløb, jeg har til aftensmad. Men aftensmad er også en dyr ret. Ja, det kan det være i hvert fald. Jeg skal have... Hvad er det, jeg skal have? Jeg skal have wraps. Det er det, jeg skal have. Jeg skal have wraps. Hønsekødsuppe, 10 kroner. Suppe, 10 kroner. Så er 7,5 tilbage. Vi går hen og finder noget at drikke. Jeg tror, vi tager den her. Økologi, rigtig vigtigt. Det går vi selvfølgelig op i her på kanalen. Lad os se her. Så kan vi rigtig flotte os på kommunens regning, hva'? Vi skal have noget lækkert. Det smager lækkert. Har du smagt det? Smager det? Det smager super lækkert. Det med hyldeblomster og ingefær. Så, vi slutter af med sådan en citron, et eller andet her. Der kommer lige til at stå på skærmen, hvad jeg er oppe på, men lad os nu bare komme hjem og spise noget aftensmad. Det er jo en tradition, når man har 500 kroner at købe for, så skal man selvfølgelig lige have en lille vin eller champagne med på vejen for lige at vise, at man er overlegen, ikke? Vi har så selskab og forsvarende er klar til at kunne hjælpe jer. Vi er grunde til at også kontakter. Spændende. Den skal vi have. 89 kroner. Så har jeg faktisk fuldstændig brugt op. Vi tager den lidt billigere. 79. Nu røg energien fuldstændig. Altså, energien er helt væk nu. Den er slet ikke. Det er slet ikke lige så cool, det her. Det er den, vi tager. Okay, drenge og piger, det er simpelthen blevet nogle timer senere. Jeg skal simpelthen have wraps, og så er jeg selvfølgelig, bum, en mobbedreng. Jeg skal have suppe. Der er lidt grøntsager i, der er for eksempel sådan en her. Ja. Der var ikke rigtig råd til andet, men jeg har glædet mig hele dagen til den her. Ja, skål. Skål. Woo! Hvad skete der? Nå, ja. Mm. Lad os smage. Mm. Mm. 2 hours later. Jeg er så frisk herovre, helt sikkert. Det smager godt. Det gør det sgu. Det her, det er sådan noget suppe, man fik i 2. verdenskrig, dengang russerne de invaderede Tyskland. Det er ret sygt at tænke mig om. Det, jeg drikker lige nu, det har været dyrere end alt, hvad du har fået i dag.
Du køber så mange unødvendige ting, når du har mange penge. Når du har få penge, så tænker du meget mere over, hvad du bruger dem på. Og det er det, vi gerne vil konkludere i den her video. Så det er altså ikke altid fordi, at det at have mange penge er en god ting. Jeg er faktisk lidt overrasket over, at det er rimelig livsnødvendigt med penge. Men det er ikke det, der kan skabe lykken. Det er det, vi skal frem til. Hvorfor giver du så ikke mig penge? Hvis ikke det skaber din lykke, så giver mig penge. Nej, jeg kan se, at du er rigtig lykkelig derovre. Og det er jeg glad for på din vegne. Drenge og piger, det var simpelthen alt for den her video her. Tusind tak, fordi I har set med. Hvis du har en idé til, hvad vi skal lave 50-500 af næste gang, så vil du rigtig gerne skrive den lige hernede i kommentaren til os, hvad vi tager din idé med i næste video. Og i hvert fald så bare tusind tak, fordi du så med. Hvis du har lige videoen, så skal du et like. Glem ikke at abonnere, hvis du ikke gør det endnu. Og så lader jeg simpelthen tilbage og sige, at vi ses bare i næste video. Vi ses. Hej.